Molins model er lavet af en mand, der hedder Bjørn Molin, og den handler om, hvordan de ydre faktorer, hvordan for eksempel en politikers baggrundsviden eller baggrundsoplevelse spiller ind på de forskellige ting i hans politik. Ja, og det kan så resultere i, hvis en politiker påvirker en ydre faktor, at han f.eks. vil lægge en strategi, og der kommer nogle meninger ind fra nogle andre partifæller, så vil de overveje, hvordan deres popularitet i forhold til det standpunkt er i forhold til vælgere, og de vil derefter tage et standpunkt. Og jeg ved ikke, hvordan jeg pauser, det hele går galt nu. Nu gør det nej her. Okay, en ydre faktor kan være en påvirkning af en person, og det kan så ændre i hans interessefaktor, så han gerne vil ændre noget i ideologien. Og derudfra kan han komme over i hans valg af standpunkt. Eksempel skandale. Hvis vi tager et eksempel med en skandale med en politiker, så kan det spille ind på hendes eller hans personfaktor. Og med det kan personen opnå sympati eller miste troværdighed, og det kan så resultere i ændring af standpunkt. Og det var så Molins model.